Happy City Birds, det handler om at involvere industri og mennesker i at lære om genbrug. At der er behov for at udnytte vores affald, som i gamle dage hed et biprodukt, og begynde at se det som et produkt i stedet for noget, man smider ud. Og der har jeg så ligesom valgt Fuglehuset som medie at gøre det i. Man kan godt kalde det et fuglehusprojekt for et street art projekt, fordi det er ude i det offentlige rum. Og i sin tid, da jeg startede med at lave projektet, der for mig var det bare street art. Og det jeg synes, at der var rart ved det, var, at det hang nogle steder i det offentlige rum, som der ikke konkurrerede med noget andet street art. Det behøvede ikke være på en væg, det kunne hænge højt op i en lygtepæl. Og noget jeg hurtigt fandt ud af, det var, at når jeg havde lavet andet street art, hvor jeg for eksempel havde malet på vægge og sat plakater og klistermærker op og den slags, så blev folk tit lidt utilfredse med, at jeg havde lavet det, selvom jeg egentlig følte, at jeg havde brugt lang tid og penge og havde givet en gave til det offentlige rum. Men et fuglehus, det er der så mange positive ting ved, så folk de blev altid glade og spurgte, om de kunne få et mere og sådan nogle ting. Så på den måde, der synes jeg, det har været et godt street art projekt, fordi at det er ikke blevet set som en trussel eller som hærværk, det er blevet set som, mere som en gave.